Yes, hej alle sammen. Vi har haft om perfektum, og det vi snakker om det er, at vi bruger hjælpeverbet have været, og det betyder have, og her der bruger vi så ido eller ado endelse. For eksempel så bliver ar ado til hablar, som så kan ændres til hablado, eller er og ir det bliver til ido, eksempel være eller vivir. Og det bøjes så as a, emos abes an. Ja, og regelmæssigt så et eksempel, det kunne være for eksempel hablado con Anders, altså jeg snakker med Anders, jeg har snakket med Anders, og hvis det nu var uregelmæssigt, så har vi for eksempel verbet her, se, være, som burde blive vido, men den uregelmæssigt, så den bliver til visto. Så den her sætning hedder hemos visto un vero. Og andre uregelmæssige verber, det kunne være decir, som bliver til dicho, eller escribir, som bliver til escrito. Sådan. Hej hej.